Hvad så der, folkens, og velkommen til The Joy of Creation. Det her det er beta-versionen, fordi... Ja, det ved jeg faktisk ikke helt, men... jeg ved ikke helt, hvad det er gået ud på. Jo, det gør jeg faktisk ikke. Lad os bare gå i gang. Play. Så, sæt. Nej. Jeg tror, det her det er ret uhyggeligt. First floor. Ignited Freddy. Det er et Freddy-spil. Et fanspil. Lad os se, hvad det kan. Jeg skal collect det. Oh shit. Nej. Hvad er det? 2 objects. Okay. Okay. Nej. Holy shit. Hvordan skal jeg kunne nå det? Han er jo lige der. Jeg kan ikke se, hvor jeg går hen. Oh god. Oh nej. Oh nej. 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 Nej, hvor er det uhyggeligt det her. Hvad gør jeg, mand? Er der ikke nogen objects her? Bare et eller andet. Et eller andet? Nej, hvad? Åh nej. Jeg er alligevel fejlet, så... Oh shit, hvor er han uhyggelig. Nej. Hvordan fanden skal jeg kunne nå at finde 5 objects? What? Det her der er det. Okay, det er det. Hvor er den henne? Det er der så object. Oh shit! Nej! Nej. Det fuck! What the fuck er det for spil? Fuck, man. Hvad er det her? Kom nu. Okay, han kommer. Men fuck. Nej. Nej. Hvad er det for et grin? Men jeg har jo fejlet, så hvorfor ikke bare give op her? Det er vist bedre. Jeg forstår ikke. Jeg ved ikke, hvordan man skal klare det her. Shit. Man er dog allerede. Jeg er lækker. Løb. Hvad er det der objects der? Wait. Det er et object. Kom nu. Come on.
være lidt det. Shit. Nej, nej, nej. Nej. Jeg fælder min taske igen. Fuck ham, fuck ham, fuck dig, fuck dig, fuck dig, fuck dig, fuck dig, fuck dig. Man. Det her det er umuligt. Ej, man. Et minut til at... Fuck dig. I det mindste har jeg vundet i sprint. Det er altid noget. Er det noget? Ændret? Er det noget? Nej. Okay, 2. 3 faktisk. Nej, ikke den vej. Ikke den vej. Fire. Okay, sidste. Please. Please. 10 sekunder. Please, sig noget andet her. Please, sig noget andet. 5 sekunder. Please. Please. Nej. Gider sgu ikke at bruge min tid på at faile, mand. Så tæt på. Okay, ingen objects. 1. Er det noget? Nej. Fuck. Fuck. Oh, the objects left. Nu forstår jeg. 3 objects tilbage. Jeg tror også, jeg kan nå det. Det er svært, det her. Jeg har failet. Damn. Der er også en her. Er det også en? Nej. Jeg ved sgu ikke helt, om man kan gøre det her. Også en. Jeg tror, jeg har fundet det hele nu. Hvor fanden er Freddy, mand? Men det svære er bare, man har 1 minut til det. Freddy, jeg kommer efter dig. Bro, er det mig eller Freddy, der flygter fra hinanden, altså? Hvor fanden er Freddy? Ja, Freddy. Kom her. Jeg vil bare gerne kramme Freddy. Jeg ved sgu ikke, om det er sådan random placeret, de her objects. Eller hvad de er. Man skal virkelig være hurtig. Være god til at lede. Jeg er sgu ikke så god lige nu. Det går sgu ikke for godt. En. Ja, ikke den vej, ikke den vej, ikke den vej. Fuck, man. Det er allerede svært det bare sådan at finde dit objects, men så med Freddy, imens man bare leder, gør det bare 20 gange sværere, mand. Og nu han jagter mig henover. Nu er han efter mig. For satan. Han er efter mig. Han er fandme efter mig. Jeg har fundet et object. Og 2. Nej. Freddy? Freddy. Han kan ikke se mig i mørket. Det kan måske lidt lettere.
Måske skal jeg bare ikke tænde min lygte. Men jeg kan bare ikke se en skid. Så han kan ikke se mig. Okay, 1. Og 2. Okay. 3. Shit. 2 tilbage. Jeg mangler 2. Mangler 2. 1. Kom nu. Fuck. Nej. Please. Nej. Fuck. Nej. Fuck, man, du er tæt på. Okay. Kom nu, Freddy. Jeg er ikke bange for dig, mand. Freddy. Okay, så mørket er det bedste. Noteret. Kom så. Så. Jeg skal bare kigge efter de ting, der lyser. Undskyld, hvis I ikke kan se noget, men det er altid det nemmeste for mig. Oh! Undskyld Freddy! Nej, Freddy! Kan han se mig? Er jeg flygtet? Freddy? Fuck. Jeg er ikke flygtet. Men nu kan jeg virkelig ikke nå det. Kun en dum Freddy, man. Pis. Håber ikke min mikrofon fejler mig så mange gange, ligesom den gjorde de andre dage. Nå, hvor er det Freddy? Freddy, Matty. Jeg er ready for Freddy. Kom så, giv mig en krammer. Han er så høj, mand. Det er da helt sindssygt. Han er så høj. Okay, hvor fanden. Okay, ikke den vej. Det er den jeg går ind til. Okay, nej. Fuck, man. Løb! Oh, shit. Ikke den vej. Okay. 3 tilbage. Hvad er det? Oh shit, det er Freddy. Fuck. Ja, jeg kan sgu ikke nå det igen. Det er svært det her, mand. Det er pisse svært. Og der er nogle ting her. Pisse også. Ej, han er så fucking scary. Han er så scary. For satan. For satan. Okay, nu går jeg bagud. Okay. Shit. Nej, han er allerede efter mig. Okay, 2 tilbage. 30 sekunder. Kom nu. Det her var det.
En tilbage, en. One. Der! Yes! Man. Jeg gjorde det. Det gik virkelig stærkt. Jeg tror, jeg har klaret det nu. What, Freddy? Jeg har fundet dine objekter. Freddy. Jeg har klaret dit spil. Freddy. Jeg så dig godt, Freddy. Freddy. Hvor er vi henne? Freddy. Oh! Freddy! Hi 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 Freddy! Freddy! Jeg er ikke bange for dig, Freddy. Jeg er bange for dig. Jeg er bange for dig, Freddy. Jeg er bange for dig. Jeg er fucking bange for dig, Freddy. Freddy. Na. Oh shit, jeg fik alligevel et chok, mand. Jeg tror sgu ikke, han ville være så hurtig. Nå. Det tænker jeg var det. Tak fordi du gav sig med. Husk at like og subscribe og tryk på klokken. Og subscribe til main kanal. Til min quest. Vi ses.